Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg står her med et fint projekt. Det er en hæklet lille crossover bombag, eller hvad den nu hedder. Og den er hæklet i det her raffiagarn fra DMC Ecovita. Det følges ad med en skøn opskriftbog, hvor der er masser af muligheder i. Og der er blandt andet denne her nomade taske. Og det, vi skal prøve nu, det er simpelthen at få den monteret med foret, fordi vi har selvfølgelig nogle lige nogle fif undervejs. Så her er selve hækleprojektet. Og i bogen er der angivet, hvordan man skal klippe mønstret til foret. Så vi har klippet i en perlebomuld det, der skal være det indvendige, der skal ind og ligge i tasken. Og jeg synes, i og med, at der er så store huller her i hæklingen, så kan jeg godt tænke mig, at hvis man kigger ind til sømmene, at der ikke bare er nogen zigzaggede sømmerum. Så jeg vil gerne lave sådan nogle afsluttede kanter, som hvis man lige får øje på nogle sømme herinde, jamen så ser det pænt ud, når man kigger ind. Så det, jeg lige starter med, det er at klippe et hak ind i de her hjørner, der er syg eller sudvold, der er klippet med en centimeter sømmerum, så jeg klipper ind, så jeg rammer den centimeters sømmerum diagonalt ind her i de to hjørner. Og så skal jeg lige have presset vinklen her med en halv centimeters ombuk. Og det er rart lige at have dem presset på forhånd. Så de bliver lige strøget ned. Og det er simpelthen lige for at få de her kanter bukket ind. Så sådan presser jeg dem lige begge sider. Herover også. Så sidder jeg klar her ved symaskinen. Jeg har trådet den med en almindelig god polyestertråd, og jeg har en 80'er nål i. Og så skal jeg lige have syet de her kanter med en ganske smal søm, for lige at holde sømmerummet inde. Så jeg kører bare i en stikning rundt i kanten her. Så når jeg fortsætter herover på begge ben her. Så simpelthen lige sømmen er blevet stukket fint ned i begge sider. Og det er simpelthen for at holde travlerne ind efter. Så er kanterne bukket ind, og så skal jeg lægge det sådan her ret mod ret. Og nu er jeg klar til at sy mit sømmerum, og det er jo så kun en halv centimeter, jeg kører, fordi jeg har brugt den første halv centimeter på ombukket. Så jeg syr med en halv centimeter sømmerum fra kanterne herud, og så herned i spidsen. Så blev sømmene syet, og man skal lige være sikker på, at man har klippet helt ud til sidste sting her, så vi kan få presset sømmene fra hinanden, og de kan komme til at ligge helt glat ud her i hjørnet. Og på den måde kan I se, nu er der en pæn søm, så hvis det her kommer til at blive synligt ind igennem hullerne, så er det ikke noget med travler eller overlock eller noget, så gemmer den sig rigtig pænt og ser pænt afsluttet ud. Så har vi her vores hæklede taske og vores syet for, og de ting skal kæde sammen med lynlåsen imellem. I og med det er sådan der en lidt akav størrelse og fasong, så er det en god idé at arbejde ud fra midten. Så jeg markerer lige midten på foret her. Lægger sømmerum på sømmerum. Det var midten. Og så markerer jeg også, hvor midten skal være på lynlåsen. Jeg skal lige give lidt plads
herhen i starten, hvor skyderen skal være. Man skal ikke køre den helt ud i spidsen, så er der simpelthen ikke plads nok til lynåsen, den kan lukkes. Så den går lige et par centimeter hen, hvor den skal starte selve skyderen her. Og så markerer jeg her, hvor er den midterste maske. Den er her. Så det her, det bliver midten af lynlåsen. Det her, det er en forsvindingstus, så markeringerne, de vil forsvinde af sig selv. Og så skal jeg have markeret, hvor lynlåsen, den skal slutte. Og der kommer til at være sådan en lille lynlåsstykke, jeg putter ned i tasken. Så vi skal have den hen til kanten her, og så skal den lige være et par centimeter længere, så den får lov lige at rulle ned i imellem for og yder taske. Så er jeg klar til, at jeg skal sy lynlåsen i, og jeg har altså foret liggende med sømmene ud mod det hæklede, og så vil jeg sy foret fast på lynlåsen. Og det kommer til, at jeg skal sidde på vrangsiden af lynlåsen. Så jeg lægger lynlåsen på her med vrang mod ret af foret. Og det er lige midterhakket, jeg placerer her. Og så er det jo klart, når det er sådan en lynlås, der er for lang, at vi kan bare åbne den her rigeligt op. Skal lige sikre mig, at jeg har midterhakket her. Og det er altså ret siden af foret, der er opad, og så vrang siden af for af lynlåsen, der er ned mod. Og så kører jeg ret smalt i lynlåsen, fordi jeg skal kunne sy det hæklet på højere op her, så det er kun lige for at få fat i foret. Så sådan en lille halv centimeter inde. Og jeg starter lige før her, hvor skyderen lukker lynlåsen. Sådan der. Og som I kan se, har jeg lige tryllet overtråden om til en farve, der matcher til lynlåsen. Og så er vi klar til at sy foret på. Så kommer jeg herned mod enden af lynlåsen. Og fordi det her kommer ind og bliver foldet sammen derude i spidsen, så stopper jeg sådan cirka 4 cm før. Der skal være noget plads til den lynlås. Den fylder jo lidt i bredden. Sådan der. Og så syr jeg den på over i den anden side. Jeg lukker lige op her, så jeg kan se, hvor jeg skal starte henne. Så jeg får startet på det samme punkt. Og jeg har mit midterhak, jeg kan pejle efter her. Og så starter jeg sådan ud fra det samme punkt, hvor jeg har sluttet i den anden side. Stopper lige med nålen nede og giver mig plads her. Og husk lige at kigge, at sømmerummene de er fra hinanden. Og her kigger jeg også lige over til, her har jeg startet en centimeter over øverste tand. Så den afslutter jeg på samme måde her. Sådan der. Så er lynlås sygt på foret, og jeg går lige over for at presse sømmen godt ned her. Så laver jeg lige en stikning, for jeg synes, det er pænt, foret lige bliver holdt nede, og så er der styr på det, når jeg skal sy lynlåsen på ydertasken, så kommer foret ikke til at komme op og genere mine søm her.
Så er jeg klar til at skal have lynlåsen kortet af og have sat sådan en lille dut på hen i enden. Så nu klipper jeg lige min lynlås over efter min markering. Sådan der. Så har jeg klippet et stykke af forstoffet. Det er 8 cm lang, og så har det lynlåsbredden plus en centimeter i hver ende, eller i hver side, så der lige er lidt sømmerum her. Og så syr jeg nu sådan en lille lomme. Jeg har presset kanterne ned her, sådan, og så syr jeg på hver side og vender rundt, så jeg får sådan en lille lomme, jeg kan sætte omkring lynlåsen. Så klipper jeg lige hjørnerne af her nede i bunden. Og vender den her rundt. Så har jeg fået sat dibedutten på her hen over lynlåsen. Og så syr jeg bare lige en søm her henover. Og man tager det stille og roligt her, hvor vi skal hen over tænderne på lynlåsen. Og vi skal have foret væk. Så lige så stille henover. Hvis din maskine begynder at brumme, så tager man håndhjul lige så forsigtigt og kører ned igennem. Men nålen finder sin vej ned imellem tænderne her. Hvis det er en metallynlås, du har brugt, så vil jeg simpelthen hoppe over det stykke med tænderne. Lige løft trykfoden henover, så det ikke bliver sygt fast der. Sådan der. Så er lynlåsen kapslet af her i bunden. Så skal vi have for og yder, jeg har lyst til at sige yderstof, yderhækling sat sammen. Og jeg bruger igen mit markering for midt for, eller midten af tasken her. Følger den midterste maske op og placerer den ud for min markering. Sådan. Og så med let hånd følger jeg kanten ud her. Og jeg har sat stinglængden op på 4, så jeg kommer godt frem. Og så skal jeg ind og starte her. Starter helt herude. Skal lige have en lille plads til, at skyderen kan køre forbi. Og så kører jeg ligesom under den første luftmaske. Og det er selvfølgelig også noget, man kan sy på i hånden, det her. Det er ikke, fordi det skal foregå på en symaskine. Men foret ligger jo glat ned her, fordi det er stukket ned. Så det har vi rimelig meget styr på. Og jeg vælger også at følge her i samlingen, der burer firkanterne lidt nedad. Så jeg følger ligesom hæklingen, og jeg trækker ikke bare ud og bliver sådan helt lige. Sådan der. Skal jeg jo bare lige have fat. Og jeg stopper sådan lige ud for, hvor lynlåsens skyder også er. Så jeg syr ikke helt ud i det yderste af hæklingen her. Så sidder den på her i den første side. Jeg lukker lige lynlåsen for at få placeret igen. Og så følger jeg masken op her og markerer ud for midterhakket, eller midtermarkeringen. Og så syr vi den anden side på
på samme måde. Så er jeg ved at nærme mig bunden af lynlåsen her. Og enden af lynlåsen er jo poppet ned imellem foret og hæklingen. Den ligger herinde under. Og jeg kan se her, jeg har stoppet cirka, eller startet cirka 1,5 cm før, så det er gerne her, jeg skal hen og få stoppet påsyningen af lynlåsen. Gør ikke noget, der er en lille bitte hul herhenne i enden, eller også i begyndelsen af lynlåsen. Det giver lige lidt evne. Sådan her. Så nu er lynlåsen syet på. Man kan se lynlåst påsyningslinjen her, men foret ligger pænt nedenfor. Og så skal vi lige have fat i lynlåsen her første gang. Sådan der. Og heroppe i toppen, der folder jeg også lige den lille trekant ned med lynlåsen ind i tasken. Og så kan vi få lynlåsen helt hen. Sådan der. Hvis man lige har lidt meget lynlås og for her, så er det helt fint lige at holde foret hen til lynlåsen og give det et par sting i hånden, så man lige har styr på spidsen heroppe. Og så sidder vi ellers nu med en fin hæklet taske. Pæn foret, ikke noget med nogen sømme, der kigger igennem. Og når vi åbner tasken, så har vi også en fin overgang til foret her. Så skal vi have sat hanke på, og her har jeg valgt sådan en færdig kæde med hank. Der er også beskrivelse til, hvordan man syr en hank i mønstret, og den skal simpelthen lige ind igennem, så vi kommer helt igennem to huller her. Så ind med den her. Kan lige undgå at fange masken. Sådan der. Og så er vi klar til at bruge den fine hæklede taske. Sådan, så lykkes det at få foret tasken rigtig fint. Så bare i gang og kombinere hækling og symaskine. Det er super sjovt.